Stadtschub! Der Stadtschub! Und kein Zuber rettet! Ja! Alex!
Kom igen! Nej, det er jo foran nu. Ja, det er fint nok, Svist. Kom igen. Nej, vi er oppe imod one bag. Åh, det er godt lavet, Tube! Ja, det var fandme lige ved. Kom igen, Svist! Bombe! Hvis det nu er, så kan jeg godt komme ind igen. Og stadig, Svist! Kom, kom, kom! Det er det! Første gang! Ej, Peter, hvad nu? Ja, kom igen, kom igen! Godt taget til ham! Ja!